Godt til sin trøje. Ja? Jeg tror bare godt. Pisse ryser allerede. Kom nu, næste. Han skulle have ladet sig falde som bræt der. Det holder godt på. Det lå også lidt i luften af scoringen af Jørgen. Ligesom undtaget på en flot pæt. Godt spillet, Mads. Ja. Ja, tak! Flot, Himmelev. God bold, Mads! Ja. Flot, Himmelev. Ham Jesper der, han skal omdøbe til Jon Dahl Thomasson, den inderside der. Her så følger vi aktøren. Hvor det flotte billeder. Flotte billeder. Flot fyr. Flot scoring. Flot mål. De er meget gode til at svare igen. Ja. Må man sige. Jeg synes altid, at de hold, jeg har spillet på, har været pinligt ringe til at score. Ja. Når vi er kommet bedre. Det er flot. Du er så nøje, Regne. Kvarter. Skal han altså igennem. Nej, det er udmærket. Prøv at høre. Der er sådan en venstreside i gang, og det er så meget med, at du gør dig spilbar derude på kanten derude. Så skal vi altså noget dynamik i gang på den venstre side. Okay? Okay? Ja. Godt. Jeg holdt i mål.